Dette klip vil handle om nationalisme. Nationalisme som fænomen opstår først forholdsvis sent i historien. Vi er helt oppe i 1800-tallet. Nationalisme er udtryk for en menneskelig fællesskabsfølelse. Og det her fællesskab er defineret ud fra, at menneskene i det deler den samme historie og den samme kultur og taler det samme sprog. Nationalisme er altså derfor ikke bestemt af race og etnicitet. Som eksempel er en sort franskmand også en franskmand på lige fod med en hvid franskmand. Nationalismen er et mentalt fænomen. Den manifesterer sig imidlertid i dyrkelsen af symboler, der knytter sig til en bestemt stat. Som eksempler på symboler, der er udtryk som for det danske nationale fællesskab, kan være nationalsangen, som vi har her, historien om Holger Danske, historien om, hvordan Dannebrog faldt ned fra himlen, og det kan også være sådan noget som sportsbegivenheder. Her har vi fodboldlandsholdet, der vandt Europamesterskabet i 1992. Alle disse faktorer her er med til at sige, hvad danskhed er, og er med til at skabe en fællesskabsfølelse for os danskere. I daglig tale har ordet nationalisme fået en negativ klang, men i arbejdet med begrebet i historiefaget skal vi forstå det bredere, som et fænomen, der både kan rumme positive såvel som negative elementer. I historiefaget er nationalisme især brugbart og relevant i forhold til dannelsen af stater. Og det er i forlængelse af det, at vi skal forstå begrebet nationalitetsprincippet. Så når vi snakker om nationalitetsprincippet, jamen der skal vi forstå, at nationalistiske kræfter er på spil. Et eksempel på det kan være Tysklands samling i 1871, hvor man går fra at have en række mindre tyske stater til en samling i et Stortyskland. Det har vi et kort her, der illustrerer. Vi kan se de forskellige farver her udgør nogle mindre stater, som så i forbindelse med samlingen bliver til en stor stat. Så man kan forestille sig, at det område her får en ens farve. Nationalisme er på samme måde en faktor, når stater oplever et sammenbrud. Et eksempel på det kan være Jugoslavien efter den kolde krig. Her har vi en indikation af Jugoslavien, imens den kolde krig stadigvæk var i gang. Og her har vi så et billede af Jugoslavien, eller det tidligere Jugoslavien efter den krig, der var på Balkan fra 91 til 95. Og der kan vi så se, at de nye stater er opstået her, og det er i høj grad ud fra det her nationalitetsprincip.